skrev i efter Nanskys husgård. En udfordring, så sandt jeg lever! Romeo skal nok hjælpe svar til ting. Godmorgen, I tre. Godmorgen, Romeo. Ja, hvor pokker vil du egentlig af i går? Du forsvandt så pludseligt, og... Ja, nu ligner du ærligt talt en baglæg, der er træt af at udskille fækalier. Undskyld mig, men jeg havde ærne, som klares. Laura? Javel, min vifte. Ja, Laura. Giv hende viften. Til at dække hendes ansigt med. For de to, ja, der er viften så kønnest. God show. Godmorgen. God aften, skønne damer. Er det aftentid nu? Ja, for jer i hvert fald. Se, den forbudte finger på jer 12. Fy skam, ja. Er der en af jer unge mennesker, der kan sige mig, hvor jeg kan finde unge Romeo? Jeg er den yngste af det navn. Hvis det er dem, vil jeg gerne tale med dem under 4 øjne. Min gud, hun er også på middag. Romantisk. Min frøken bad mig opsøge jer. Men allerførst må jeg sige, at hvis I nogensinde leder min frøken Amen. Hils din frøken og sig, at jeg skal love for. Kæreste, det skal jeg sige til hende. Hvor bliver hun lykkelig? Amen. Sig til din frøken, at i eftermiddag skal hun finde en undskyldning for at skrifte hos moder Lorenzo. Jeg er hos hende, og der skal vi ægte hinanden. I eftermiddag? Hvor herligt. Det skal jeg sige til hende. Laura, kommer du? Gå for. Skynd dig. Og hun lovede at være tilbage for 9:30. Måske hun ikke fundet ham. Sidekære arme. Hvad nyt? Tabte ham. Hvis det ikke er godt nyt, så sig det muntert. Jeg må lige få pusten først. Jeg er så træt. Mine ben! Jeg har rendt så meget i dag. Tag mine ben, men giv mig blot mit budskab. Tal om sidekære arme. Hvilken hast. De kan jo se, at jeg er ganske åndeløs. Du er åndeløs. Hvad har luft til at sige, du er åndeløs? Sig mig, om det er godt eller dårligt. Ja. I har taget valg som en lille tosse. I forstår jeg ikke på at vælge en mand. Romeo, du er ikke. Skønt hans ansigt er skønnere end hver andens. Men nok om det. Har I spist til middag? Nej, men det vidste du allerede godt i forvejen. Jeg ser om et ægteskab. Mit hoved! Mit stakkels hoved! Min ryg! Min ryg! Alt den røvlarme. Hvad siger min Romeo? Har I lov til at gå til fader Lorenzo og skrifte i dag? Ja. Så skynd dem til Lorenzas celle. Der venter den mand, der vil gøre jer til gode. Stor lykke. Så farvel, min oppe. Smil, og ved denne pagt skal de love, at fremtidens sorg ikke gøres til skamme. Lad være en sorg komme. Det var jeg intet imod den fod, som synligt af hende, giver mig hvert minut. Det var nok at kalde hende min. Så voldsom en glæde, får en voldsom ende, og dør midt i sin sejr, som ild af krudt.
fortærer os, når de kysser. Her kommer bruden. Så lad din fod blive trædet let på livets hårde skin. God aften, fra stærkmoder. Har du samme følelse af fod og glæde i dit bryst som jeg? Romeo, mit hjerte er så rigt. Kom, det er mig. Jeg vil ikke lade jer alene, før kirkens pagt skal forene. Nemlig. Ja, okay. Jeg skal lige sørge for en sted, hvor jeg ikke opdag. Så er det taget, hvornår hun kom. Jeg kan huske. Okay, kan du nok over den? Ja, den er ganske. Jeg skal lige om flere stoppe. Nu har du svært op. Ja, sådan. Og så et ord med en jer i blodtrykken. Kun et ord med en af os. Det kommer ikke til at ske. Lad altid et ord og et slagsmål følges ad. Det er da helt indstillet på. Mercutio, du spiller sammen med Romeo, ikke? Spiller sammen med? Sig mig, gør du også til musikanter? Det her det er min violinbue, og den kommer du til at danse efter. Romeo, mit had til dig har ikke råd til en bedre hilsen end... Du er en udskrigt. Tybalt. Den grund, jeg har til venskab for dig, ligner stærkt det vrede svar, som passer til sådan en hilsen. Farvel. Jeg ser, at du kender mig dårligt. Det er slet ikke det had, som du har vist mig. Vend dig om og kom an. Jeg har aldrig krænket dig. Og din ven langt mere, end du aner. Som en god kærlighed. Et navn, jeg faktisk agter som. Vær kun rolig. Vis du ikke sådan en ydmyghed. Tybalt, din rottefinger, dans! Jeg er klar. Det er svær ind. Fyr den af hovedet. Dans, Tybalt! Dans, Tybalt! Væk med dig! Her! Gå du væk! Kusjo! Jeg er såret! Gid pas på mig væk i jeres huse! Det kan ikke være alvorligt. Nej, det er ikke dybt som brønd eller bredt som en kirkedør, men det er nok. Spørg efter, om han morder til filmer som en alvorlig kvinde. Hvor djævlen gik du imellem os? Hjælp mig hjem, den bolig, for jeg kan mærke, at jeg segner. Gid pas på mig væk i jeres huse! En mand af adel. Vores fyrste slægtning. Min ven har for min skyld fået sit sorg.
Tybalt. Mit gode navn er plettet af Tybalts hundsord. Tybalt, som har været i min slægt i en time. Kære Julie, det skyld, der gjorde mig blød som en kvinde, smeltede mit manddomsstød. Romeo, vores tapre ven er død. I live. Sejrstolt. Mercutio dræbt. Så forsvind hensynsfulde mildhed, og lad verdens flammeblik føre mig. Mercutio selv kan ikke være noget langt på vejen bort herfra. Og han venter på, at du holder mig selv. Du eller jeg går med ham. Lille husbækning. Du fulgtes med ham her, så falder han også der. Lykken holder mig for nar! Gud. Hvem er det, som har brudt vores fred? Den, som har dræbt din ven Mercutio. Han ligger faldet her af Romeo. Tybalt! Fyrstinde, kære frue. Det er min slægt, hvis blod er udgivet de monskivers blod til gengæld. Benvolio, hvem startede den strid? Tybalt, som siden blev dræbt af Romeo, lagde han til strid. Men Romeo fortalte ham, hvad ligegyldig striden var, og hvad han huskede på deres høje mishag og ønsker om fred. Men Tybalt, som var død på fred, rettede sin skarpe klinge mod Mercutios bryst, og som han faldt, der flygtede Tybalt. Men han kom snart tilbage til Romeo, som først nu var rasende og svor hævn. Og den raske Tybalt døde, og som han faldt, der flygtede Romeo. Og til mit liv som han, folk vil have sagt her sandt. Må fyrstinde være retfærdig. For Tybalts liv kræver jeg Romeos blod. Det er ikke Romeo, Mercutios ven. Han var i sin gode ret, og han havde kun retfærdigt. Romeo forvises fra dette land. Og hvis han findes, er han dødens mand. Bær dette lige herfra, og mærk mit ord. Den, som benåder drabsmænd, udøver mord. Kom, blide nat. Kom, elsk os rig nat. Giv mig min Romeo. Og når han dør, så bliver han op i stjerner. Han vil skønne himlens ansigt sådan, at alle folk vil forelske sig i natten. Gud vær os nådig! Død! Død alle vegne! Myrdet død og borte! Er Romeo dræbt? Julie! Tybalt er dræbt, og Romeo forvist. Romeo, der dræbte Tybalt, er landsforvist. Gud. Flød Tybalts blod af Romeos hånd? Tybalt! Ja, det flød. Ja, det flød. Den sorg, den nød, den jammer gør mig gammel. Skam over Romeo. Skam på din tunge. Min Romeo er ikke født til skam. De taler godt om deres kusines morder. Skal jeg tale ild om en mand? Tybalt død.
Og Romeo forvist. Forvist. Åh, Gud. Det ord er døden uden mål, Ane. Jeg finder Romeo. Til jeres trøst. Jeg ved nok, hvor han er. Okay. Find ham. Og giv mig ridder den ring. Og bed ham komme til en sidste afsked. Det skal jeg. Kom frem, Romeo. Du bange menneske. Ulykken har forelsket sig i dig. Hvad er fyrstindens dom? Min søn, du er forvist her fra Verona. Men bare rolig. Verden er jo vid og stor. Veronas mur omslutter alt min verden. Alt udenfor er skærsild, pinsel, helvede. Fyrstindens nåde tog parti for dig. Nej, ikke noget. Himlen er her på julehjert. Hvordan har du hjertet til at kunne knuse mig med det ord? Forvist! Hvem banker så hårdt? Luk op, jeg kommer fra frøken Julie. Kom ind. Hvor er min moder? Hvor er min frøkens mand? Hvor er Romeo? På gulvet der. Helt kvalt i sine tårer. Ja, sådan gik det også min frøken Julie. I jammer og i gråd og i jammer. For hendes skyld, for Julies skyld, rejs dem op. Julie, hvordan er det med hende? Hun må vel tro, jeg er en kynisk morder. Hvordan er det med min hyggelige brud? Hvad siger hun til denne brætte adskillelse? Hun siger ingenting. Hun græder bare. Råber snart på Tybalt, snart på Romeo. Sig mig, Lorenza, i hvilken del af mit lemme bruger mit navn, så jeg kan fjerne det helt fra den forhalte bolig. Er du en mand? Du dræbte Tybalt. Vil du nu også dræbe dig selv og den, der lever for dit liv? Gå til din elskede, som det var aftalt. Stjørk kammeret. Prøv på at trøste hende. Men sørg for at komme derfra, før vagterne rykker ud. Ellers når du ikke til Mantua, hvor du må leve til tiden er inde. Da vi vil røbe jeres ægteskab, forsone jeres venner, og vil også fyrstinde om noget få det tilbage. Jeg skal sige til min frøken, at de kommer. Her er en ring, hun bad mig give jer. Det er den bedste trøst, jeg kunne få. Gå nu. Godnat. Men husk, at det gælder livet. Du må bort, før vagterne rykker ud. Jeg finder din tjener og sender hende ud af den besked. Sætter om, hvad der gavner dig.